Hej og velkommen til Total Åndssvag Fredag. Jeg sidder der og kigger på nettet, og så lige pludselig så springer der bare et eller andet op i hovedet på mig. Simpelthen klunkevoks. Jeg tænker, hvad fanden er det? Altså, og jeg begynder at google noget mere, og så kommer der så frem, at på Mors, der er simpelthen en kvinde, der har lavet en klinik, hvor mænd kan komme ind, og så kan de simpelthen lige få masseret deres kronjuveler i 45 minutter, 400 bananer. Og jeg tænker bare, fuck det. Jeg tænker også bare, hvad så hvis der er sådan, at der er en mand derinde, og så lige pludselig laver den her. Ikke? Tager hun så lige ved bollerne, og så lige. Det må satan ind med gå ondt, det der. Men jeg tænker også bare, det er jo kraftigt godt være big business. Altså, prøv at forestille, at du har et hus. Og huset, ikke også? Den ene side, der laver lige en væg.